Kære uddannelses- og forskningsminister, kære bestyrelse, kære medarbejdere, studerende og kære gæster. Hjertelig velkommen også fra mine vegne til Aarhus Universitets 91. 20. årsfest. Vi sætter utrolig stor pris på, at I er mødt frem i dag. For mange der fremstår universitetet måske især som en række markante og flotte bygninger. Men sandheden er, at det er blot skallen. Universitetet består af forskere, består af administrative og tekniske medarbejdere, og ikke mindst de studerende. Det er jer, der giver stedet liv og ånd, og det gør I på forbilledlig vis. En varm tak for den indsats, som I yder hver eneste dag. Det er simpelthen en fornøjelse at dele arbejdsplads med jer. I forlængelse heraf vil jeg også gerne takke bestyrelsen mange gange, herunder ikke mindst bestyrelsesformanden, for samarbejdet i året, der gik. Vi sætter stor pris på jeres konstruktive input i bestræbelserne på at udvikle vores universitet, og vi værdsætter meget jeres opbakning. Årsfesten plejer at være en glædelig og ja, en festlig begivenhed, og bare roligt, det er den også i år. Men der er alligevel grund til at markere dagen og fejre universitetet i et lidt mindre funklende lys, end vi måske plejer. Jeg havde oprindeligt planlagt at tale om vores fælles værdier, vores begejstring for viden, vores trang til fordybelse og vores mod til at forandre. Faktisk havde jeg skrevet en hel tale om de værdier, som jeg mener er blandt de bærende for hele fællesskabet her på universitetet. Et fællesskab, der omfatter studerende, forskere samt administrative, tekniske medarbejdere, men også inkluderer de gæster, der besøger Folkeuniversitetet, og måske endda den tilfældige forbipasserende i Universitetsparken, som lige når at blive smittet af den nysgerrighed og den virkelyst, som præger dette dejlige universitet. Men af og til, og i dag er sådan et tilfælde, så kan en festlig lejlighed også være en anledning til at tale om det, der er svært, det, der gør ondt. Og hele forløbet omkring rapporten om oksekød gør ondt på vores universitet. Så i år vil jeg betone nogle andre af universitetets værdier, nogle der er mindst lige så vigtige. Alle her på stedet kender den fulde betydning af, at universiteterne nyder tillid i befolkningen. Så når der sker noget, der kan skade den tillid, så ser vi hinanden i øjnene. Så gør vi alt i vores magt for at genoprette den tillid. Når vi møder berettiget kritik, så lytter vi. Når vi begår fejl, så erkender vi dem, og så retter vi op på dem. Det er også Aarhus Universitets værdier. Og vi er gået i gang med at rette op på vores fejl. Bevidstheden om, hvor grænsen går, når man samarbejder med eksterne parter, har tydeligvis ikke været lige stærk alle steder. Vi har tænkt os at vende hver en sten for at rette op. Og jeg kan ikke garantere for, at der ikke kommer nye sager frem, når vi vender disse sten. Men jeg kan garantere for, at de vil blive håndteret med respekt for forskningsfriheden og universitetets integritet. Og at de nødvendige konsekvenser vil blive draget. Som den amerikanske poet Robert Frost skrev, "The best way out is always through." Vi er sat i verden for at skabe og søge klarhed. Vi er sat i verden for at finde løsninger. Det gør vi også i dette tilfælde. Det skal vi. For vi ser frem mod en tid, hvor der mere end nogensinde bliver behov for universiteterne, for vores uddannelse, vores forskning og vores samarbejde med omverdenen. Det danske demokrati, vores rets- og velfærdssamfund kom altså ikke af sig selv. Vi står på skuldrene af tidligere generationers indsats, deres fremsyn og deres investeringer. Og det skal vi lige huske at være taknemmelige for. Men så bør vi også spørge os selv, hvordan kan vi sikre, at fremtidige generationer har lige så meget at takke os for? Vi står over for voldsomme globale udfordringer. Vi har en klimakrise. Vi har en biodiversitetskrise. Og i mine øjne, der har vi endda en snigende demokratisk krise. Og jeg kan sige det helt tydeligt. Blandt de vigtigste værktøjer til at løse disse udfordringer, der finder vi uddannelse og forskning. Universiteterne har derfor en særdeles prominent plads i samfundets værktøjskasse. Og de redskaber, universitetet har, det er vores medarbejdere, alumner og de studerende. Det er dem, vi skal sætte vores lid til i bestræbelserne på at skabe et endnu mere bæredygtigt og et klogere samfund. Som universitet skal vi sikre, at de studerende erhverver den viden,
erhverver de kompetencer og ikke mindst de værdier, der skal til for at understøtte samfundets udvikling. Men universitetsstuderende er altså ikke bare redskaber, der skal slibes til, så de kan indtage deres plads i det store samfundsmaskineri. De tænder ikke på forestillingen om at være nyttige samfundssoldater. De er nysgerrige, de er kreative, de er ambitiøse, og de er forskellige. Vi skal passe på, at vi ikke bliver for ivrige efter at fortælle dem præcist, hvad de skal gøre og hvordan de kan godt selv. Og husk så lige på, at de studerende i dag har andre muligheder, end vi havde i min generation. Verden er blevet mindre. I mine forældres ungdom var det ganske, ganske få, der tog fra min fødeby Holstebro til Aarhus for at studere. I min egen ungdom, der var vi en pæn del flere, og nogen forvildede sig endda helt til København. I dag, der har de mest ambitiøse unge talenter lige så langt til Oxford, MIT, Harvard og Stanford, som de har til Aarhus eller København. Jeg tror derfor godt, at vi kan forvente, at flere og flere af dem vil forfølge deres mål og drømme og tage deres uddannelse i udlandet. Det er godt for de unge talenter, men det er altså ikke dem alle sammen, der kommer hjem igen og bidrager til samfundsøkonomien her. Det lyder ærligt talt som en dårlig businessmodel. Vi kan kun fastholde vores talenter ved at sikre, at danske universiteter også i fremtiden er på et højt internationalt niveau. Det er også den måde, vi får muligheden for at tiltrække flere udenlandske talenter til landet. Talenter, som vores land har og i stigende grad vil få behov for. Husk lige på, at Danmark er et lille land. Vi har en særdeles åben økonomi. Vi har en relativt stor eksport. Vi har i den grad brug for stærke broer til verden omkring os. Og dem bidrager universiteterne til at bygge. Her til sidst vil jeg benytte lejligheden til at ønske vores uddannelses- og forskningsminister tillykke med posten. Vi er meget beæret over, at de prioriterer at være her i dag. Universitetssektoren har altid høje forventninger til vores minister. Og vi må nok også erkende, at vi godt kan være lidt tunge at danse med. Jeg ved nu ikke, om det lige er derfor, at en del af deres forgængere kun har fået kort tid på taburetten. Jeg har været rektor i 6 år, og i den periode der er ministeren altså den 7. på posten. Så jeg håber inderligt, at vi kan se frem mod en periode med større stabilitet. Og meget gerne en periode med brede og ikke mindst langsigtede politiske forlig på vores område. Vi vil kort sagt gerne behandles med samme omhu som forsvaret. Det vil ikke være fair så hurtigt efter deres tiltrædelse at forvente et helt ny funklende vision for vores sektor. Og jeg vil heller ikke forsøge at afæske ministeren et svar på, hvordan den nye finanslov bliver. Skøn emnet er afsindigt, pigerne. Men jeg vil gerne, og her er jeg sikker på, at mine kolleger på de andre universiteter er helt enige, jeg vil gerne foreslå ministeren, at vi sammen udvikler en vision for de danske universiteter. Jeg synes, vi skal tale om, hvad samfundet gerne vil med universiteterne, hvad vi forventer af universiteterne, i stedet for at låse os fast i en rituel diskussion om økonomi helt fra starten. Når man bruger for meget tid på at kigge stift ned på bundlinjen, så er der mindre motivation til at løfte blikket opad, og det er altså der, hvor visionerne de lever. Og så vil jeg godt anerkende, at universitetssektoren op gennem 0'erne og et stykke ind i 10'erne er blevet tilgodeset på et niveau, vi godt kan være bekendt i international sammenhæng. Men vi har altså også leveret varen. Samfundets investering er blevet betalt tilbage med renter i form af dygtige dimittenter, PhD'er, ny viden, nye teknologiske løsninger og forskningsbaseret rådgivning. Dansk forskning står stærkt, og vores uddannelser holder et højt internationalt niveau. Vi skal bare ikke bilde os ind, at vi kan blive ved med at leve højt på fortidens investeringer, mens regioner, især i Asien og i Amerika, skruer op for blusset. Derfor vil jeg gerne kvittere for ministerens tydelige signal om, at regeringen ikke ser uddannelse og forskning som en udgift, men som en investering. Det er en stærkt tiltrængt udmelding. Og jeg vil også kvittere for ambitionerne om at bremse, eller måske endda aflyse, de seneste års besparelser. Og så har jeg noteret mig, at regeringen ønsker at give nedslidte ret til tidlig pension. Jeg synes, grønthøsteren kunne være en glimrende kandidat. Vi er i hvert fald mange,
Vi er i hvert fald mange, der mener, at den er ved at være udtjent. Og hvis det overhovedet kan være en hjælp, så er jeg i hvert fald klar til at smøge ærmerne op og hjælpe dem med at køre den ind i en garage. Gerne en af den slags garager, vi normalt benævner et museum. Med disse ord, der vil jeg takke jer alle for jeres opmærksomhed. Om lidt skal vi høre på dette års studentertale Lasse Louis Svendsen, men først vil jeg byde hjertelig velkommen på talerstolen til Danmarks uddannelses- og forskningsminister Anne Alsbo Jørgensen.